Lysene blinker, kameraet kører. En verden i toner, intet der slører. Breaking og hot, det drypper af stil. I vores klub er nyheder altid smil. Hej alle sammen, glædelig jul, og velkommen til Klubnyts juleedition. Vi skal rigtig hygge os i dag, så jeg har lavet en god kaffe, og så tænkte jeg, at jeg skulle fortælle lidt om, hvad der skal ske hernede i klubben i hele december måned. Den første og allervigtigste ting, der foregår hernede, det er, at hver evig eneste dag, så har vi en julelodtrækning. Og den måde, du kan være med til sådan en julelodtrækning på, det er altså ved at komme her ved baren, tage en seddel, skrive dit navn på, sætte det ned i skålen, og så klokken 3, så holder vi simpelthen en lodtrækning. Og det kan du gøre hver evig eneste dag, uanset om du har vundet før eller ej. Så kom endelig bare herned hver dag, så øger du chancen for at komme til at vinde noget. Ja, det skal nok blive rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg skulle have den der kop kaffe. Hvad fanden er min kaffe? Men udover vores juleaktiviteter, som foregår hernede hver dag, så har vi selvfølgelig også en aktivitetsplan. Og den skal vi kigge lidt på her, mens vi spiller lidt skak og hygger os. Om mandagen, der har vi altså åbent op i Krea. Og udover det, så spiller vi Dungeons & Dragons. Men den her gang, der er Dungeons & Dragons en lille smule anderledes. Vi skal prøve at kæmpe mod hinanden, og vi skal gøre det med nogle nye regler, så vi er klar til noget, jeg fortæller om lidt senere i episoden. Ja, men jeg skal til at spille. Hvorfor starter jeg egentlig uden en dronning? Hvis jeg ikke kan sidde og spille skak med mig selv, så kan jeg altid sidde og bygge lidt på min Lego Harry Potter-figur. Men vi har selvfølgelig også en tirsdag, vi skal snakke om. Og om tirsdagen, der foregår der 2 ting. Der er nemlig pigeklub for 5. klasse. Og så er der de her gamle lege, som Arne han fortsætter med at have. Nå, jeg skulle finde manualen, men... Hvor fanden er manualen i? Og det er åbenbart helt håbløst at prøve at få lov til at sidde og bygge Lego. Jeg ved ikke lige, hvad der sker hernede i klubben i dag. Nå, men om onsdagen i hvert fald, så kommer der også til at foregå 2 ting. Vi har Rasmus' Corner, som er et aktivitetspunkt, hvor vores nye studerende, Rasmus, kommer herned og laver en aktivitet. Vi ved ikke, hvad han har fundet på endnu. Det må vi se, når vi kommer så langt. Og det andet, det er selvfølgelig, at vi spiller også Dungeons & Dragons. Igen med de nye regler, hvor vi skal prøve at kæmpe mod hinanden, så vi kan være klar til det, jeg fortæller om senere. Nå, jeg skal spille noget PlayStation. Hvor fanden er min control? Tog jeg det ikke med? Nå, hvis man ikke kan spille PlayStation, så kan man jo altid bare spille lidt pool. Der er selvfølgelig også en torsdag, og om torsdagen der kommer til at være pigeklub for 4. klasse. Der kommer til at være træværksted, og så er der selvfølgelig åbent for Krea. Nå, skulle jeg ikke se at få skudt den i mål. Hvad fanden er min bold af? Nå, vi skal selvfølgelig også snakke om fredag. Men først vil jeg lige sige, at på vej her til nørdrummet, der fandt jeg min kaffekop. Den lagde nede under sofaen. Det synes jeg var mærkeligt, og der mener jeg altså ikke, at jeg havde sat den. Det er lidt underligt. Nå, men om fredagen, der har vi selvfølgelig fortsat lækkerier hernede, og så skal vi jo se en film. Og fordi det er december, så er det selvfølgelig julefilm. Men hov, hvem er det, der kommer heroppe? Nej, det er ham! Det er min onde tvilling! Julehaderen! Det er sikkert ham, der har stjålet alle mine ting! Fang ham! Hvad satan? Fang ham! Stop! Du må ikke tage mine ting! Stop ham! Nej, stop! Man må ikke komme over der! Men for helvede, han blev væk! Nå, det lykkedes desværre ikke at fange ham. Min onde tvillingebror, julehaderen. Jeg forstår ikke, hvorfor han er sådan. Hvorfor han går og ødelægger stemningen herop til jul.
Måske fordi min mor hun valgte at kalde ham julehaderen. Finder nok aldrig ud af det, han er simpelthen for hurtig. Men hvis du kunne tænke dig at hjælpe mig med at gøre noget ved julehaderproblemet her til december, så kan du komme ned hver dag i klubben, og så finder vi ud af, hvad det er, han har stjålet. Og den, der finder det, han har stjålet for først, får altså også en præmie. Det foregår klokken 3, lige efter vi har lavet loddetrækning. Udover det, så har vi selvfølgelig også en madmenu. Den kan du se herovre. Vi skal have mini-pizza, vi skal have fiskefilet, og så skal vi selvfølgelig have risengrød. Det er jo jul. Udover det, så har vi selvfølgelig også nogle særlige arrangementer, så sæt kryds i kalenderen nu. Det første event, jeg vil have, du skriver i din kalender, det er, hvis du er interesseret i Dungeons & Dragons. Og jeg sagde lidt om det før, men vi skal faktisk ud og besøge en anden klub og spille Dungeons & Dragons sammen med mange andre klubber. Det foregår den 24. januar. Det bliver simpelthen en hel dag kun med Dungeons & Dragons relaterede aktiviteter. Det bliver miniatyrefigurmaling, det bliver rollespil, det bliver kamp med hinanden. Alt den der slags, som vi godt kan lide. Så hvis du er interesseret i den slags, så sæt kryds i kalenderen den 24. januar. Derudover så har vi selvfølgelig også nytårsfesten. Den kommer den 30. januar. Så hvis du er interesseret i disco dasko, fest og farver, så sæt kryds i kalenderen der. Mere info om de her arrangementer, det kommer altså senere, og du kan finde din invitation til det hernede i klubben. Så har vi selvfølgelig også julebanko den 19. december. Så hvis du har lyst til at komme ned og spille banko sammen med vennerne, så foregår det der den 19. december hernede i klubben. Og det bliver ligesom det gjorde sidste år, hvor vi finder tal med alle mulige skøre og sjove måder. Det bliver fedt. Og den sidste ting, som bliver lidt særligt her til december, det er, at hver tirsdag aften har vi tænkt os at prøve noget nyt. Der skal vi nemlig lege gemmeleg i hele klubben. Så hvis du er interesseret i gemmeleg, så kom ned tirsdag aften, og så ser vi, hvor mange vi kan få med til det. Det bliver skide sjovt. Udover det, så er der bare at sige tak, fordi I så videoen. Jeg håber, I kommer ned til december, både for at være med i loddetrækning om gaver, men også for at hjælpe mig med ham, den skide julehader. Jeg håber, vi ses i næste video. Ha' det godt. Lysene blinker, kameraet kører, en verden i toner, intet der slører. Breaking og hot, det drypper af stil. I vores klub er nyheder altid smil. Klub Nyt.